Den har fået skyld for at ligne en iPhone. Men lad os nu se, hvor slemt det står til. Velkommen til meremobil.dk Web TV og det første kig på HTC One A9. HTC One A9 er et godt alternativ til Apples iPhone. Det har HTC's topchef Xiao Wang skrevet i et brev til de ansatte. Men selvom produkterne har visse ligheder med hinanden, så er det jo ikke det samme som, at køberne de er interesseret i at købe den nye HTC-telefon. Når vi kigger på HTC's egen produktportefølje og sammenligner One A9 med One M9, altså forårets topmodel, så finder vi her en række slående ligheder på specifikationslisten. Faktisk så mange, at man kunne kalde en A9'er for et spin-off, i hvert fald til en vis grad, af en M9'er. Og M9'eren, det var jo den telefon, som vi her på MereMobil.dk ikke var ret begejstrede for. Den endte faktisk helt nede på fire ud af seks mulige stjerner, dengang vi testede den tidligere på året. HTC One A9 er længere, bredere, tyndere og lettere end M9. Og lidt skarpt sat op, så kan man sige, at One A9 er en smartphone med et mindre kamera, ringere videooptager mål på opløsning, mindre overkommelse, mindre RAM og en ringere processortype. Netop processortypen har været diskuteret en hel del ude på nettet. A9'eren har en Qualcomm Snapdragon 617 processor, og vi får med Antutu Benchmark med den processor en score på omkring 40.000 point på One A9. Det skal så sammenlignes med scoren fra m Den scorede med Antutu omkring 52.000 point, da vi testede den tidligere på året. En ting er naturligvis point, en anden ting er, hvordan telefonen føles i det daglige, og her skuffer One A9 ikke sådan lige umiddelbart i hvert fald. Men det kommer vi tilbage til i vores endelige test af produktet. Og så er det markedets første telefon med Android 6.0 Marshmallow installeret, og oven på det, der ligger så HTC's egen brugerflade kaldet HTC Sense, som på alle de tidligere telefoner. Med Marshmallow kommer en række nye funktioner, blandt andet Dose og App Standby. Med Dose der kan systemet automatisk registrere, når telefonen ligger for sig selv og sover. Ja, så kan den skrue ned for energiforbruget, så du får lidt længere strømtid. Lidt det samme gør App Standby. Den sætter apps i standby-mode, apps du ikke bruger sådan lige i øjeblikket, og er dermed også med til at sørge for, at du har længere batteritid på din telefon. Kameraet i den her telefon har optisk billedstabilisator, og opløsningen den er 13 megapixels. Og det bliver spændende at se, hvordan HTC klarer sig på det her punkt. For netop kameraet har været HTC's helt store svaghed på de tidligere produkter. Men også det kommer vi tilbage til i den endelige test. Mine første indtryk er, at HTC One A9 er en lovende telefon. Men jeg har allerede nu bemærket en meget vigtig ting, tror jeg, for HTC's kunder, nemlig højtalerne. På One M9 og de foregående One-modeller, der har Højtalerne har været frontvente, og HTC har fået enormt meget ros for den rigtig gode lydkvalitet i telefonen. På den nye A9'er sidder højtalerne i bunden, der er ikke taler om en stævhøjtaler, og når man sammenligner lyden en til en, så er den markant ringere i den nye One A9-telefon. a 9 kommer til salg i Danmark. Prisen bliver lige under 5.000 kroner uden abonnement, når salget starter i slutningen af oktober måned.